hvis møde den skæbnesvangre murfjerner. Om sider deres uendelige sorg fortærer, til samlens smerte, som muren besager. Ærede publikum, I skal nu være vidne til to elskens ulige kamp mod magtens publikum. Vores to elskende er Julie. Det eneste jeg ønsker er at være sammen med min elskede. Og Romeo. Jeg kæmper for individets rettigheder, retten til ytringsfrihed og retten til at bestemme sit, men vigtigst af alt er kærligheden. Men det møder modstand. Lad mig præsentere Stage Oberst Nestor. Partiet går forud på alt. Indre ingen får lov til at stå i vejen for vores ideologi. SF der Deutsche Demokratiske Republik! Jawohl! Og Julies far. Efter frygten for ufriheden og kommunismen fandt jeg lykke, og hverken jeg eller nogen af mine skal nogensinde igen mangle noget. Men også hjælpere. Romeos tante. Mit liv er ødelagt, men Romeos, det skal leves. Og kærlighedsfølelse. En større så i verden, ingen ved, en Romeo og Julies kærlighed. Og endelig historisk joker. I Romeos teatertrup dyrkes sarkasmen og modstanden mod styret. De andre drømmer om at optræde i Vestberlin. Jeg drømmer kun om Romeo. Det ved han bare ikke. Ærede publikum, se, lyt og lær. Lad historien begynde.
Nu kan Oberst så kun blive glad. Venner, manuskriptet er færdigt. Nu er Stasis undertrykkelse endelig forbi. Slap nu af, venner. Vil I høre om stykket, eller hvad? Ja, okay. Den handler ligesom den her gruppe, ligesom os. Altså, er det sådan rigtig mest? Altså, det er jo ikke det, han mener. Han mener jo bare, ligesom det er os, der spiller på den her. Det er det, han mener. Det er det, jeg mener, ja. Men der er det her lille twist på den her gruppe. Det er, at det er en gruppe kyllinger. Og de her kyllinger, de lever inde i den her skal. Og den her skal skal ligesom, symbolisere Stasi og muren og alt det undertrykkelse, vi går og lever i. Hvorfor kæmper vi ikke bare mod Stasi? Altså, hvem er Stasi? Hvorfor snakker vi hele tiden om? Altså, Stasi er dem, vi kæmper mod. Dem, der bevogter muren. Ja. Grunden til, at vi ikke kan kæmpe mod Stasi direkte er, at hvis Stasi opdager, at vi laver de her stykker, så rører vi i spjældet. Og så kommer vi aldrig til Vestberlin og opfører vores stykke. Og det vil vi jo gerne. Jo. Ja, men girafferne, skal vi kæmpe mod Stasi? Skal vi prøve stykket, eller hvad? Ja, ja. Okay. 3, 2, 1. Kyllinger! Okay, det er rigtig godt at det hele her, men jeg er bare dødhammerende træt, og jeg trækker til en pause. Kan vi ikke sige, det var det for i dag? Jo, lad os se. Hej! Vi ses. timer i dag, ikke? Ja, det finder vi ud af. Mor skal nå en masse butikker i dag. Can
og derovre, det minder mig om dengang far købte den her flotte taske til mig. Nej, jeg blev så lykkelig, det var det. Jeg synes også, der er mange flere tasker. Vi skal lige herind i Karlehuften gang. Det er en helt uge siden, vi var henne sidst. Kom, vi skal hen. Godmorgen, Frau Hoffmann. Ja, godmorgen. Godmorgen, Pia. Godmorgen. Så er hun tilbage. Ja, det er også kun en uge siden, vi sidst har set hende herinde. Men det er din tur i dag, er det? Nej, ikke den her diskussion igen. Jeg kan tydeligt huske, at jeg tog mig sidst, men jeg vil sige, at det er din tur til at tage hende i dag. Jeg tager den. Godt. Lille Dip, kom her. Ja. Har I den her i mindre størrelse? Jeg kan lige... Ja, en ekstra large. Undskyld. Har I et spejl her omkring? Ja, lige der. Nå. Den er flot, mor. Ja, ikke der. Det passer mig også så Hvor flot. jeg tænkte på, jeg skal altså virkelig tisse. Kan jeg ikke? Nej, det er der ikke noget, der hedder. Jeg tager den her. Og den her. Mor, jeg skal altså rigtig meget. Og den her. Jeg vil meget gerne kunne tisse. Mor! Hvad? Jeg skal altså virkelig til toilettet. Det er der bare ikke noget, der hedder Julie. Det gjorde du bare, inden du kom ind. Jeg går amok. Hun er forfærdelig. Kan du ikke godt tage over? Nej, det gider jeg ikke. Så kan du belave. Extra small. Okay. Mor, min puder, den er ikke så flot. Det ser ikke så godt ud. Kan du se dine klumper? Din puder. Du ser bare hæslig ud, du går. Kan du så gå ud og rette det? Det troede du havde gjort, inden du kom ind. Julia, ufatteligt. Så, 2 gange extra small, small og large. En large. Ja. Ligner jeg måske en, der bruger large? Nej. Nej, det tror jeg ikke. Extra small. Okay, undskyld, det beklager jeg. Ja, Det er tak. Det finder jeg ikke til dig. Og jeg tager den her selvfølgelig. Og I putter bare på min mands konto og får leveret ind til døren, ikke? Hej, hej! Romeo. Jeg savner dig bare så meget. Se mig hvordan
De er herinde ved siden af. Hvordan var jeg? Vi tog ud til det formodede gerningssted og pågreb ham. Ja, han var lige blevet færdig med at øve med sin teaterskole, og så tog vi ham. Han var lidt modvillig, og vi måtte bruge en smule vold. Men det er ikke noget, der kan ses overhovedet. Godt, fordi jeg tager et job til jer et andet sted. Ja. Men kan du ikke lige fortælle om teaterskole? Hvad er det, de laver? De laver politiske stykker omkring Stasi. Det vil jeg ikke have, og det vil I heller ikke have. Nej. De tror, de knækker os. Stop så! Kan vi sige, at der er noget for at komme knækket? Har han et specielt forhold til nogen? Noget, der betyder noget for ham. Grøn! Ja, Hvad var det, du sagde til mig i går? det er en rapport, jeg har skrevet af Romeo, der siger, at Kom, sag! Romeos familie og venner betyder alt for ham, siger han. Men hans tante er meget syg, og hans teatergruppe er i gang til Vesten. Og Vesten er der også en pige, Julie. Der er helt sikkert noget, vi kan bruge der. Men lige sidste spørgsmål. Hvorfor skal vi bruge Romeo, når vi allerede har en teatergruppe? Som giver os rigeligt med god information. Fordi han er hjernen bag det hele, og vi har brug for ham som informant. Forstået! Ja. Og hvis jeg ikke klipper, så brug pigen. Ja. Hello, is there anybody in there? Just not if you can hear me. Is there anyone at home? Come on now, I hear you breathing down. I can ease your pain, get you on your feet again. There is no pain you are receding. A distance chisel on the horizon. You are only coming through in waves. Your lips move, but I can hear what you're saying. Have become comfortably numb. Have become comfortably numb. Måske du skulle vælge først. Ja, det tror jeg også er bedst. Er I sikre? Ja, ja, vi kan sagtens starte. Hvem er I? Det tror jeg godt, du ved, Romeo. Hvad vil I mig? Vi skal bare snakke med dig. Det er nemt nok, vi skulle samarbejde. Føj! Jeg vil aldrig hjælpe jer. Hvad skete der? Han spillede mig fandme i hovedet. Så er det selv ved dig. Romeo, du er nødt til at samarbejde med os nu. Ja, vi skal bare bruge din hjælp. Vi skal bare bruge lidt information, dig og dine venner. Det er ikke noget særligt. Jeg vil ikke hjælpe jer. Det er der konsekvenser. Du er med i teaterskole. Jo, Hvad er det, det går ud på? Hvad handler det stykker om? kyllinger. Og hvad er formålet med de kyllinger? Vi har det bare sjovt. I vil gerne til Vesten, vil I ikke det? Jo, Det kunne vi jo sørge for, at I ikke kom, medmindre du hjælper os. Du har også en syg tante. Hun ligger på hospitalet og får piller, gør hun ikke det? din tante skal nok klare det. Ja, men der kan ske så meget på hospitaler. Man har hørt så mange historier. Der var også noget andet i Vesten. En pige? Ja, var det Julie, hun hed?
I rører Julie. Nej, ikke hvis du hjælper os. Fint. Det skal jeg nok så. Godt, Lotte. God beslutning, Romeo. Og du vil høre fra os. Bandet svin. Jeg kan lige nå hjem med noget lur. Speak how you feel, let's go. We did our jobs, we got speed, now let's move. The trees can't grow without the sun in their eyes. We can't live if we're too afraid to die. Hold on tight, hold on tight, I am the king to steal
Romeo. Hvad laver I her? Jeg tror, det gør på. Du mangler lidt rapport fra Romeo. Hvordan kan det være? Vi skal gå nu. Du har vel ikke fortrudt? Du kender godt konsekvenserne. Eller skal vi lige sige dem en gang til? Jeg vil ikke hjælpe jer mere. Vi kan lige løse dem op for dig. Altså, der er din syge tante. Tante skal nok klare den. Nu må vi se. Der er også en teaterskole, som aldrig vil komme til Vesten. Det hele afhænger af dig, så det vil også være din skyld. Det er din skyld, og kun din skyld. Vesten er ikke alt. Eller glemmer du noget? Du glemmer vist en rimelig vigtig ting for dig. Er det ikke Julie? I rører Julie. Sæt dig! Forsvind! Forsvind ud af mit liv! Det kan godt nu, men vi forsvinder aldrig helt ud af dit liv. Det er fint! Nu går vi! Vi kan ikke tage til Vestberlin. Jeg vidste bare om dig! Jeg vidste bare, du ville skide på vores socialistiske følelser. Jeg troede, du var min ven. Det er meget sygt, at jeg bunden af det, men Romeo var selvfølgelig bare sjov. Det er desværre ikke nogen joke. Hey, Romeo også til Vestberlin. Ja. Turen er aflyst. Hvad? Vi kan ikke tage afsted. Jeg skulle se giraffer. Stasi opsøgte mig. De satte mig i fængsel. De sagde, at de vil have at vide, hvad det er, vi går og laver i vores teatergruppe. Og hvis jeg ikke adlød, så kommer jeg aldrig til Vestberlin. Jeg kommer aldrig til at se Julie igen. Mit livs kærlighed. Jeg er ked af det, venner, men jeg kunne bare ikke stikke jer mere. Må jeg undskylde. Det er okay. Du har jo mig også. Ja. Så må vi bare blive stykket her i Østberlin, ikke? Det er også godt. Så lad os så spise noget kage. Okay. I er de bedste venner i verden. Venner? Venner? Romeo sagde ikke, hvorfor vi ikke kom til Vestberlin. Venner? Jeg er med mig også noget kage lige nu. Venner? I loved you for a long, long time. I know this love is real. It don't matter how it all went wrong. That don't change the way I feel. And I can't believe that time's gonna heal this wound I'm speaking of. There ain't no cure. There ain't no cure, there ain't no cure for love. I'm aching for you, baby. I can't pretend I'm not. I need to see you naked in your body, in your thought. I got you like a habit. Never get enough.
være? Hellere bo i Østberlin sammen med dig og din kærlighed, eller bo i de bedste riger uden din kærlighed. Romeo, jeg elsker dig. Jeg kan ikke tillade det. Det bliver du nødt til. Et liv uden din kærlighed, det kan jeg ikke. Okay. Så gør vi det. Ja. I see you on the subway, and I see you on the bus. I see you laying down with me, and I see you waking up. I see your hand, I see your hair, your bracelets, and your brush, and I call to you. I call to you, but I don't call soft enough. There ain't no cure, there ain't no cure, there ain't no cure for love. There ain't no cure for love. There ain't no cure for love. Oh, chronic shit's a gun, style holding me surrounded. The darkest raging, and time, but just for love. There ain't no cure, there ain't no cure, there ain't no cure for love. Julia! Hvordan var din tur til Østberlin? Hvilket Romeo, hvad sagde han? Han var bare så dejlig. Og jeg kunne mærke kærligheden og kemien, og det hele var der bare. Det er godt. Og jeg fortalte ham, at jeg flytter over til ham i Østberlin, og vi lever lykkeligt til vores dage siden. Det hele blev bare så godt. Flytter du til Østberlin? Ja. Hvorfor det? Fordi jeg skal være sammen med min livs kærlighed, Romeo. Men Julie, der er ikke noget at lave derovre. Du kan ikke få et job eller en uddannelse, og der er ikke frihed. Det er lige meget, jeg er sammen med Romeo. Det er da ikke lige meget. Men jeg elsker ham. Hvad så med mig og alt det, vi har sammen? Katrine, du vil altid være min kære søster. Og lige meget, hvad der sker, så er der en, der kan skille os ad. Og du kan jo komme på besøg, og vi kan sende breve. Okay. Hvad siger mor og far? Ja, det ved det ikke helt nu. Har du ikke fortalt det? Nej! Jeg havde mere bare en plan om, at jeg bare skulle flygte, at jeg aldrig rigtig fandt ud af det. Ja. Men du bliver nødt til at fortælle. Nej, altså... Nej, fordi de vil alligevel aldrig finde ud af det. Det er lige meget. Hvis det var her, jeg skal hjælpe dig, så skal du fortælle det. Okay. Men så hjælper du mig altså også virkelig meget. Det lover jeg. Besked om ægte kærlighed.
Dejligt at se dig. Lige måde. Kan jeg byde på noget kaffe? Ellers tak. Ellers tak til mig. Men jeg har også te. Nej tak til mig. Jamen Romeo, min dreng. Hvad er der i vejen? Mit liv er ødelagt, tante. Julie kan ikke komme til Østberlin. Jamen, hvem er Julie? Hvad er der sket? Julie er mit livs kærlighed. Stasi har opsøgt mig. De satte mig i fængsel. De sagde, de vil have at vide, hvad det er, vi går og laver i min teatergruppe. Hvis jeg ikke adlød, så troede de mere at gøre dig ondt, og jeg kom aldrig til Vestberlin. Og jeg kommer aldrig til at se Julie igen. Jamen, Romeo, det er jo forfærdeligt. Vi finder på noget. Det skal nok gå. Fatter du det ikke? Der er ikke noget, der hedder, det skal nok gå, vi finder på noget. Det er slut. Forstår det ikke? Romeo, jeg forstår det meget bedre, end du tror. Da jeg var på din alder, der fik jeg en datter. En datter? Jeg elskede hende så højt, at hun blev syg. Vi kunne ikke gøre noget i Østberlin. Hun blev flyttet til et hospital i Vesten, hvor jeg fik at vide, at hun var i trygge hænder. Men jeg tog hjem, og da vi besøgte hende dagen efter, der var muren blevet bygget over natten. Grænsen var lukket. Jeg tiggede, og jeg bad, om ikke jeg kunne komme ind. Men jeg fik ikke lov. Romeo, jeg mistede et barn. Og jeg har fortrudt lige siden jeg aldrig gjorde noget vildt. Forfærdeligt, tante. Hvorfor har du ikke sagt noget? Hvad er det også for et system? Hvad er det for nogle mennesker? Kommer der kunne gøres noget? Hvorfor sagde du ikke noget, tante? Hvorfor?
Er det så lige til? Og hvad skal der blive af dig? Min søde, rare tante, hvad skal der blive af dig? Så du siger, at jeg skal følge mit hjerte. Følge kærligheden. Så det jeg gør til. Så det jeg gør. Kammerater, jeg skal bruge jeres hjælp. Jeg er nødt til at tage til Vestberlin. Uden os? Jeg kan ikke leve uden Julie. Hun er mit livs kærlighed. Men jeg skal bruge jeres hjælp. I skal hjælpe mig med at planlægge min flugt. Flugt? Hvorfor flugt? Det er den eneste måde, jeg kan se Julie på igen. Så vil I hjælpe mig? Ja. Venner, jeg har en genial idé. Jeg er girafkostyme derhjemme, så vi kan lade rundt min giraf og skrive ud til mig, og så vi kommer lige igennem. Tror I ikke? Det er jo meget, det må være kaster, mormor. Kan det ikke være det? Nej. Okay, så. Hvad med døbende? Nej, tolv. Ja, du er så genial. Så hvorfor kan du ikke bare blive her? Ja. Kan jeg ikke. Jeg elsker hende. Okay. Okay, jeg har en genial idé. Vi klæder os ud som Stacy og laver en afledningsmanøvre. Og så kan du løbe igennem. Ja, det kunne godt virke. Det er kostymerne. Skal jeg nok skaffe. Gør du det? Ja. Gruppekrav! I er de bedste venner i verden. Så er det det, vi gør? Vi gør det andet girafkostyme nu. Okay. Lige meget. Okay. Skal du ikke med? Nej, jeg bliver lige lidt. Okay. Det drejer sig om en flugtplan. Og hvis som en mig
Nedgang. Skygger. Tårer. Snart født på ny. Min krop er et skrøbeligt sted. Kulden rammer hårdt. Nu et sidste farvel. Vi har set, lyttet og måske lært. Blev vi klogere? Hvad er kærligheden? Svaret, det finder vi på jer selv. Tak fordi I kom.